Faktum er, en af dine gamle holdkammerater, Morten Duncan Rasmussen, kommer ind og skal starte her fra anden halvlejs begyndelse. Og så kan vi se, at der kommer debutant her hos Kroatien, og det er altså Esteban Saveljic, som skal ind i stedet for Barsha. Det er jo selvfølgelig også interessant nok for det, at få set nogle forskellige muligheder montenegrinerne. Anden halvleg i gang. Og så må vi se, om vi ikke kan få sat det her i gang på samme gode, positive måde som i første halvleg. Ja, for man kan jo ikke ud fra, at alle de spillere, som er på banen lige nu for Danmark, skal spille hele kampen. Der er nok nogen, der bliver sparet i løbet af en halvleg. Så giver vi det et godt kvarter, for sat tempoet op og forsøger at få et hurtigt mål. Eriksen, Duncan. Og det er Simon Poulsen ind i strafferfeltet. Og bliver snuppet af Savic. Men vi har hørt, at der skulle være nogle lyske problemer med Niklas Bentner, og det skulle være det, der skulle være årsagen til det. Hjørnesparket, indadskruet, Christian Eriksen. Ikke overbevisende målmandsspiller Brozovic, men han får gjort jobbet, kommer ud. Og Lars Jacobsen vil jeg finde Josef Poulsen. Det gør han glimrende. Poulsen skråt tilbage, og så er en god mulighed. Jeremy Højbjerg. Ja, så er der flere her på stadion, der troede, der var mål. Ja, det kan sidde lidt. Det er jo ikke en god aktion også, Josef Poulsen. Og den her gang, så spiller han det godt af. Bold tilbage til Jeremy Højbjerg. Og det er måske det, man kunne kritisere lidt for i første halvleg. Han ikke rigtig fik gjort tingene færdige, når han kom i gode positioner. Men det er godt set. Der er sparket over mod Simon Kjær, bliver revet lidt i ham der. Og indkast til Montenegro. Udmærket dansk tryk her, Josef Poulsen. Ja, han glider forbi Dakic, som falder på banen. Venstre kanten fra Montenegro. Som har været dårligst, man ikke første halvleg. Ja, det har han. Bestemt. Og så, må man sige, de havde jo selvfølgelig også heldet i første halvleg, da Jovetic sparker afsted, at der kunne mellem benene, jeg tror, på to danske brødspil her. Der har Jeremy jo altså en tilsvarende chance faktisk, og den bliver så altså lige rettet lidt af. Ja, i åbent spiller Danmark ikke rigtig givet nogle chancer væk. Det er sådan, at vi har været koncentreret. Der var kun lige den her ene dødebold, hvor det ikke så særlig godt ud. Men det kan også være nok, især med Serbien, som har Ivanovic, hvor 2 mål efter dødbold i går. En træningskamp. Ja, en af dem hænder han selv ind, og den anden var efter en retur, hvor han lige pludselig stod det rigtige sted. En stor Chelsea-spiller. Eriksen til Rondeli Kvist, der er på klubjagt. Mærket tempo i det danske spil her nu. Poulsen, Eriksen, Poulsen igen. Og sejt på Lars Jacobsen, hvis han havde taget den. Men den kommer aldrig hen til ham. Jeg synes ikke, at den er strafbar. Situationen, men den norske dommer vælger at fløjte den alligevel. Der er ingenting her. Den kommer så ned mod Lars Jacobsen. Okay. Nej, vi kan i hvert fald tage med indtil videre. Højre siden har fungeret rigtig godt, Lars Jacobsen.
strøget op af linjen rigtig mange gange. Uso Poulsen har også været måske de farligste mand i dag. Selve konceptet med en højre kendt, som når Danmark har bolden. Ofte går ind i banen og ligger i området omkring vinden, og godt kan det. Det er et koncept, som Olsen har været rigtig glad for, efter han har introduceret Vibe på holdet. Han har lagt sig også fast i dag, Uso Poulsen, og synes jeg faktisk, at det fungerer rigtig godt. Og det har været derigennem, at vi har skabt vores chancer i den her kamp. Over for Bjelland. Bjelland gør sig bare fred. Nu er det forsvarsspillet. Svente spiller Rødbjerg. Dybde bold. Christian Eriksen. Savic. Christian Eriksen. Og så kommer så indskiftet Savic til Savic her, som er født og opvokset i Buenos Aires. Holdet fra Grant. Bedste forældre. Montenegrinske statsborger. Det montenegrinske statsborgerskab her i foråret. Og nu er altså debut her. Man kan dele. Så løfter den ind mod Andreas Bjelland. Poulsen er ikke rigtig nogen, der går til ham der. Poulsen, det glemmer lavet. Poulsen ind i strafomfeltet. Kommer så Savic igen på tværs. Udmærket tur han tager, Simon Poulsen. Josef Poulsen. Lars Jakobsen gået med. Og det er Vucevic. Centrale midtbanespiller, som fulgte Lars Jakobsen ned i banen. Nej, jeg synes, vi startede lige så godt, som vi gjorde i første halvleg. Tempo i spillet. Dejligt udfordrende på begge baks. Simon Poulsen, som har lavet et fejl før, en dum aflægsfejl. Og på det. Området har han rigtig mange gange kigger her. Han skal bare blive ud med det her med udfordring. Han er dygtig fra banen, og det er på bare positioner, vi nogle gange har skabt noget farligt. Vester Simic fight. Rosa og hælder væk. En mulighed for indlæg. Mandeli. Eriksen udenom. Og der tredje indlægsmulighed. Simic. Aftens højeste. Bakic, selvfølgelig. Har vi hårdt ved ham? Ja, det er godt det. Det er sådan, at vi skal give ham karakter efter kampen. Ja, det er top. En lige så stor katastrofe. Det var på Montenegro, de måtte se Jovetic gå ud før. Men så skidt er det for Danmark. Og der må være bedre, ikke altid lavet lige godt i anden landskamp. Men han er altså store målene, det må man sige, og der er ingen tvivl om, at han selv på 70% det statsbillede, som Danmark har. Men det kan også være, at det bare er, fordi han mærker, at Muslim der stadig er klar til den her kamp. Ja, det må vi håbe, at det er sådan noget, der gør sig gældende. Efter den her er han lige pludselig bliver svimmel. Den store angriber Stefan Mugosa. Så hører Kaiserslautern, men var udlejet til Aue, som han rykkede ned med fra en Bundesliga her i den forgangne lidt af overståede sæson.
på banen igen. 23-årig debutant Stefan Muguruza. Det er allerede kl. 19, vi har optakt til Danmark-Serbien, og det er altså på lørdag. Her hvor Christian Eriksen er ved at komme på skudhold. Det bliver lige afvist af Simic. Så Poulsen. Poulsen god bold ind mod Christian Eriksen. Savic der lige træder frem og får afbrudt det her forsøg på at spille den derhen. Hold tempo i bolden. Ja, der er ikke meget plads til de bolde. Man kan se, at der kommer ind og bryder, hver gang Danmark forsøger at spille den der, hvor det kan gøre det ud på dem. Poulsen, og derfor så har de haft held til at spille den ud over kanterne, og der får vi et nyt forsøg på det. Rodeli får den pillet ned, men kan ikke mase sig forbi Vesovic. Mod Duncan. Og de står altså meget, meget dybt nu. Montenegro. Efterlader en retur der. David Højbjerg. Bozovic var lige ved at tage den. Han er på meget godt træt på alle de langskud, han laver. Godt touch af Kundeli. Men det siger også lidt omkring udfordringerne med Kundeli, at den han ligger og laver det her touch imod. Det er Vesovic, han har højre kant. Og ind i eget felt, jamen, så har han altså stadig støtte fra Savic. Så der er simpelthen ikke plads til mange detaljer der. Og der er det selvfølgelig lidt et problem for Danmark, at de ikke har særlig meget tyngde derinde. Altså Duncan er der en support, som har lavet mange af de gode ting på kanten. Jamen han kan jo også være derinde til at afslutte på de indlæg. Og der er aflevering fra Lars Jakobsen til Poulsen. Danmark erobrer hurtigt. Højbjerg med en skidt aflevering. Kære som bilmarker, gammeldags Libero, gik lidt med der. Poulsen, zigzag-løb, glemmer lavet af Poulsen, godt lagt. Højbjerg, stor mulighed. Var måske en lille smule koldt mulighed der til sidst. Nej, han er afgørende, det er gode driblinger, han får lavet her Poulsen. Den ene vej, den anden vej. Tomasevic er fuldstændig rundt tosset. Touchet er godt for Pierre Emil, det ligger sig lige som tilbage i sofaen, han skal afslutte. Men han har altså ikke ladet sig på Josef Poulsen, han har lavet gode aktioner i første halvleg og kom frem til nogle gode ting, men ikke rigtig var afgørende, når han skulle sætte kronen på værket her i anden halvleg. Det har været rigtig, rigtig godt, det han har lavet. Han har også fået videre til at gå ind og udfordre en eneste mere. På det andet midterforsvar, han spiller over for der på venstre bakken, som ikke rigtig har sådan billige vendinger. Det har man også godt kunne se her i anden halvleg. Vukcevic ud og ind med Vladimir Boljevic. Spiller til daglig i kypriotisk fodbold i Larnaca. Eriksen skal ind i banen her. Christian Eriksen overladet til Jamil Højbjerg. Indnomsaflevering. Kom forbi Simic.
Nej, ideen er udmærket. Hvis du har prøvet 20 meter længere tilbage på banen, der er simpelthen ikke plads til de løb der. Så jeg kan spørge, at skal slås over så lang afstand. Men man må også sige omkring Montenegro, at de har mistet Jovetic, så der har ikke haft noget at spille. Han var alligevel bindeled, så nogle gange kunne sætte et eller andet op i det offensiv, nogle gange kunne sætte en opstilling i gang. Nu kan de slet ikke ramme hinanden, står de bare og parerer. Og det viser jo lidt, hvor meget kvalitet falder på sin hold, når de mister deres absolutte stjernespiller, som alt går igennem. Så har de altså ikke særlig meget. Så vinder så ved over Simon Poulsen. Og Christian Eriksen holder ikke fast i den her, så kan Partilan føre bolden frem efter. Måske det er Doljevic. Danske udskiftninger i unge Andreas Christensen, som Gesina Hamorben og Spændende og Sættes. Så jeg gør med det og sætter ham ind til debut. Jamil Højbjerg. Højbjerg stadigvæk. Højbjerg holder trykket. Ikke noget frispark til ham. Doljevic. Jannik Vestergaard er første dansker, der i den her omgang har stillet sig klar til at blive skiftet ind. Vestergaard har lagt sig ned, og så advarsel til Savic. Ja, han går simpelthen bliver irriteret på danskerne, fordi de spiller videre, når Vestergaard ligger ned. Og så går Savic direkte ind og laver den her sviner her. Ja, der er ikke tvivl om det derfor. Og selvfølgelig skal danskerne spille videre. Fordi den ligger ind og tager sig lidt til det. Og jo ikke, at der er folk, der stod ud og spille. Også til at det er en venskabskamp. Nu tager sig til højre benet her. Vetrovic. Han lavede et par fine ting i første halvleg. Nu skal den her Simon Kjær spille færdig. Jannik Vestergaard ind. Og så bliver det Højbjerg, der lader sig udskifte Andreas Christensen. Ja, det er spændende, at Andreas Christensen kommer ind på samme position, som han spiller på 21-landsholdet. Har jo mest for Chelsea spillet midterforsvar eller højre back, når han har spillet for førsteholdet. Men han har gjort det godt på den der position. Han er dygtig på bolden. Og det er også en position, som Danmark ikke har særlig mange kandidater til. Hvis det ikke spiller den defensive midt, men kan så spille den her deciderede defensive midt, som Olsen er så glad for. En anden AC. Anders Christiansen har kommet ind i de sidste par kampe, har kunnet spille lidt. Og kan måske også godt spille. Det har i hvert fald gjort i nogle kampe for Nordsjælland. Men ellers kan Andreas Christensen i hvert fald med en god position i dag spiller sig ind i varmen omkring, selvom man ikke er først at spille på Chelsea. Ja, interessant. Og se hvad efteråret også bringer for ham, når han skal ud og udlejes og får på noget spilletid. Så det var det til Jørgens Bakke, det er over mod Jannik Vestergaard, som netop er kommet ind. Pænt mulighed til ham. I 80 tilskuere på hus her, ser at Jannik Vestergaard står helt forbi her i situationen, og så er der en masse udskiftning hos to hold i øjeblikket. Bechirai, Bartosz Bechirai, der kom ind for den skade Vetrovic, og så
Mugosa, som forlader banen her, altså med Peter Gerdovic. Gerdovic, som du har set lidt til i den her sæson for Partizan. Ja, der var han faktisk ret god højre kantspiller, da de spillede mod Tottenham. Lå og kørte rundt med Ben Davies. Og faktisk en udmærket fodspiller, som har et godt drev med bolden. Så det er egentlig, vi skal passe lidt på i hvilke hurtige angreb, som Montenegro kan sætte sammen. Stor dansk boldovertag. Og så er der endnu en Montenegro, der ligger sig ned her. Filmen er med mod det udklædte Montenegro-spillere. Det er spændende at se Kvist i den her lidt mere fremskudte rolle. Jeg havde nogle landskampe, blandt andet mod Serbien, hvor han deltog lidt mere heroppe, så spiller også noget drevet frem og bolden bag i bolden. Hans Jacobsen, Poulsen. Det er til Christian Eriksen. Erik Vestergaard, han har altså skiftet fra Hoffenheim til at være Bremen i vinterens transfervindue. Han var med til at spille Werder Bremen ud af en dårlig situation der. Kondeli. Poulsen. Mike Unger, Savic. Godt også at spille Bjelland var det. Og mod Duncan. Andreas Christensen går selv med. Glimrende af Chelsea-spilleren her. Duncan har han med. Afslutning. Kaster sig ned der, Savic. Ja, hvor det var en fed aktion fra Andreas Christensen. De råber bolden, men fortsætter løbet frem og banen. Godt at se fra et defensivt lidt. Godt indlæg. Og Duncan kommer først på den. Og der skal ikke meget til, for den her bestillet over det lange hjørne. Får du udmærket træt på Duncan. Nu rammer lige så Vendish. Ja, han får smidt sig ned og støtteben. Blokeret den der. Det må være Morten Olsen lidt tilfreds med, at han skulle tage så mange U21-spillere til den her kamp. Men det afgjorde også en mulighed for nogle af de her spillere at spille sig ind i varmen omkring A-landsholdet og få en oplevelse at træne med bedre spillere. Og så kan det godt være, at det kommer til at udvikle en lille smule forberedelse til U21-EM. Men man må også bare sige, at A-landsholdet er deres første prioritet, og selvom det var i EM-runde. Og den her kamp mod Serbien, den er vigtig. Peter, der er ikke offside. Og i Vestergaard står dybt. Gerdovic, vi skal ikke Gerdovic. Så er det der på Christian Eriksen, vi kan se. Ja. Savic får snuppet den der, skråt tilbage, godt kommet af Andreas Christensen. Christian Eriksen, han skal også lige have fat i det igen her. Bechirai. Boljevic. Victor Fischer bliver kaldt til bænken her til Peter Bunde.
offside. Og Bartosz Becila. Det er lidt flottet. Det er det. Og Simon Poulsen bliver lige i ordet, men danskerne får lov til at spille videre. Og Rasmussen bliver lavet og flået i ham. Over mod Josef Poulsen. Så kom til afslutning. Det er til Christian Eriksen. Og der er scoret med lidt løjer og trisser. 1-1. Christian Eriksen. Det er over et år siden. Han sidst har scoret på landsholdet. Mod Ungarn her. Så er det 1-1, og det kommer faktisk efter en periode, hvor danskerne ikke har haft bolden så meget lige her de sidste par minutter. Men det er jo sådan set lige meget. Ja, det var det at blive en rodet kamp. Med meget symptomatisk, at oplægget kommer fra ham her. Lidt kitset første touch. Det var overblikket, venter en lille smule, måske en god tålmodighed. Og det er ikke den bedste afslutning, han får lavet. Christian Eriksen, det er jo godt på vej af Brozovic til i målet. En god ting af Josef Poulsen og 1-1. Ja, jeg synes, at Josef Poulsen efterlader et godt indtryk her. Ja, det er ikke bare sådan, at Vibe han bare kommer til at lade ind på holdet. Dårlig målmandsspil det der. Jeg ved ikke, om jeg måske bliver en lille smule, hvis det bliver styret af Savlic. Bare lidt, men det ser ud som om, at han er nede og har dækket det af. Ja, hvis du spørger en målmand, så var han i hvert fald til det ikke hans skyld. Deres målmandssyge. Så er altså en skyld hinanden, var det ikke det? På ingen måde. Bojevic. Gabric. Ja. Jeg var nok færdig, bliver kampen på. Poulsen. Vi kaster den her. Michael Grundeli har spillet færdig, og nu med Victor Fischer. Og så skal Richard Misi på banen i stedet for Simon Poulsen, der har udsigt til at har spillet meget i den her sæson, og også en af dem, som har udsigt til at spille og starte mod Serbien, det er der ingen tvivl om. Nej, der har været en lille smule blandet, har lavet både gode og dårlige ting. Det viser altså så ny det her game. I hvert fald omkring en sådan, at han nok ikke kommer til at spille mod Serbien, men også selvom han spiller godt i dag. Og det er dejligt at se Fischer tilbage på venstrekanten her. Så Richard Dumici, som blev kaldt ind i går. Spillede ikke for Brøndby i deres sidste kamp. Sad på bænken, og derfor så er han jo frisk til at komme ind og spille her. For altså debut. Jeg så over i Richard Dumici. Nej, der kan man se, hvor stærkt det går i fodbold. Der havde et par måneder, der var han ikke engang fast mand for Brøndby. Patrick Silva spillede på den position og gjorde det udmærket. Men han har været rigtig god efter at komme tilbage med Misa. Og så har jeg også spillet selvfølgelig fra Esbjerg også. Lidt halvskadet, lidt tvivlsomt til Willa Touré. Ja, Jonas Knudsen er tidligere inde over. Ja, så er det. Og så er det altså godt at se Victor Fischer bare tilbage på banen igen. Der er hans lange periode på, hvor ude i 14 måneder, man skal. Men altså noget lige at komme tilbage og score 3 mål i de sidste 4 kampe for Ajax. Nej, mest spændende med det er altså selvfølgelig de kampe, som han har scoret i at spille frontangriber. Og hvis spændende måske er ude i kampen med Serbien, så er det måske noget, vi kan benytte os af. Hvis målmanden ikke er helt overbevist omkring det dom, kan han levere i dag. Det er selvfølgelig en anden type, lidt mere bevægelig type, ikke så stationær som den og Duncan. Indskiftning. Marko Vučević i stedet for Bakic. Men han skal nok ikke spares. Nej, han fik lov til at spille det han kunne. Det er en kamp, hvor det ikke altid er en fordel at spille lang tid. Så ved man godt, at man ikke har så stor en rolle til det næste betydningsfulde kamp. Og Marko Vučević til daglig i slovenske liga i Olympia i Ljubljana.
Han har egentlig ikke haft så god en sæson nummer 4 i Sovjetiske Liga, men personligt gjorde han det ganske udmærket. Både 6 mål, men næsten mest scorende på sit klubhold. Han har skiftet, og det er god bold til os. Bechirai. Første gang, at Danmark møder Montenegro, som er landskampmodstander. Landskampmodstander nummer 84 gennem tiderne. Så det kan blive til en sejr. Og meget top til at få afviklet det der Petar Gerdovic. Fischer på vending. Søger ind om afleveringen, ja, det er tæt på. Det lykkes. Så er det tæt på ham. Hos Branko Branovic. Han har selv været landsholdsspiller og Jugoslavien og Montenegro. Det er faktisk 2 kampe på det hold, der kvalificerede sig til EM 92, men det var altså sådan, blev udelukket. Det er Jugoslavien. Det er ikke den største stjerne på det hold, som er på stadion i dag. Nej, det er rigtigt. Ja, der er præsidenten for fodboldforbundet. Ham spottede du lige. Han var sej. Det er Savicevic. Jeg godt kan lide ved Josef Poulsen, det er, at han prøver hele tiden. Altså, han tænker i offensivt træk. Ja, han har været mest initiativ, at det er i dag af danske spillere. Bestemt. Og selvfølgelig også på hjulpet lidt på vej, at den modspiller, han har spillet over for, ikke har været decideret venstre vej, eller i hvert fald ikke haft sin forsag i de her at forsvare i nogle situationer. Men han lader sig ikke gå på, at han har haft en udgang i situationer, hvor han ikke kan afspille over. Og det viser også, at han spiller sådan. Jeg kan godt være, at Morten Olsen sagde, at han gjorde det rigtig fint på Albanien. Hvis jeg tror, at han hæver altså stadig i pausen. I en debut, det er ikke fordi, man selv går og tror, at det er gået rigtig godt, så. Og det er selvfølgelig noget med reaktioner i sin tryggrad. Og der har han vist noget socialt af, at han er kommet ind og været dejligt på det. Inden om aflevering nu, er det godt at Bieland, der lige får straks sig. Han har også spillet godt, Bieland. Ja, der har også meget, ikke lige diskutere det der situationen inden målen. Hvad sker så for nogle ting? Altså, bare han laver den dårlige tilbagelægning til bolden ligger i den her stol. Ja. Så man ligger ikke herovre. Fischer til Domisi. Og det bagerste område, og Rovirenqvist går tilbage. Ingen afslutning. Første omgang, heller ikke i anden omgang. Det bliver bare trafikeret, der er ikke nogen, der lige kan komme ind og få skudt. Og så ligger han endnu Montenegriner på græsset og tager sig til fødderne med noget krampe. Han skal spille videre. Domisi. Og det er Victor Fischer. Stor mulighed. Og så Savic, så er han ude efter Christian Eriksen igen. Det samme med Gerdovic. Gerdovic går hen og giver Christian Eriksen et slag i ryggen. Jeg ved ikke, hvad de har regnet med. Ja, Danmark skulle bare bolden ud, det ligger ikke i krampe. Så var det jo træning.
Det er godt, de har en ekstra dag til at restituere sig i forhold til den her kamp mod Sverige på søndag. Ja, så sker der faktisk noget mærkeligt, synes jeg lidt, fordi nu ikke så meget ved at Christian Eriksen gå ud, det var næsten det både, han ikke spille hele kampen her, ser vi altså danske målscorer, som får rigtig fra Josef Poulsen, og så lægger han den ind der. Men det er, at Lukas Andersen kommer ind, Lukas Andersen, som har været med i EM-kvalifikationen, men ikke er udtaget til EM-slutrunden, i hvert fald i første omgang. Han er på sådan en standby-liste der. Men han er god nok til A-landsholdet. Det er lidt besynderligt. Ajax-spiller. Og på den udefra, det er et tørt hug der fra Betjerej. Det kan godt være, at Lukas Andersen ikke har haft det bedste form, men jeg synes, han kan nogle ting, han har haft bedste kompetence, som man bestemt, synes jeg godt kan bruge i en slutrunde. Ja, der er mange, der er overrasket omkring det, også fordi han er blevet matchet på allerhøjeste niveau i mange kampe, i og med at han har spillet Champions League også. Der er stort set fast spiller fra Ajax til over sæsonen, så han har haft en udfærd her i foråret. Det bliver også et signal på nogen, så han stadig tror på ham. Og man har måske også haft lidt på fornemmelsen, at det er lidt mere oppe i hovedet på Lukas Andersen nogle gange, at han er en følsom dreng, som leverer bedst. Og som er lidt mere afhængig af, at han har selvtid, når han skal levere de afgørende aktioner. Det har han måske ikke i øjeblikket. Talentmæssigt er der ikke tvivl om, at han er rimelig god til at være på det danske landshold. Og så skal han måske også være en lille mere afgørende. Han laver ikke helt nok mål, han laver ikke helt nok assist. Bare selvom han ligger på en af de her offensive pladser bag den krig. Og det er selvfølgelig noget, han kan lægge på i sit spil, og måske også det, der har gjort, at han ikke har fået det helt ind i at gennembrud for Ajax. Det er kæmpe talent, det kan vi ikke komme med. Måske er Volkovic fanget en sandwich. Et par danskere hiver fat i foden på William Kvist. Betjerej forsøger fra egen hånd at med sig igen. Lykkes ikke. Fischer får bolden til sig. Vi mærker lavet af en god mening. Fischer stadigvæk. Og Rasmussen tilbage til Fischer. Ud til netop Lukas Andersen. Lukas Andersen. Og for Savic. Og Kvist. Lars Jakobsen. Og Morten Rasmussen kommer for højt. Målspark. Ja, han har set Morten Rasmussen over ved den bagerste stolpe, men det er lidt upræcist. Og for Lars Jakobsen. Savic har læst den. Offside. Land igen. Risi. Indkast til Danmark. Lukas Andersen, der fik den uheldige debut på landsholdet. Og måtte vi få efter 20 minutter. Og et par tænder. Slået løse. San Martea, en salbue. Og det er straffespark. Ja, straffespark til Lars Jakobsen. Det ser klodset ud, det han laver derovre. Indskiftet Vukcevic. Og så lige Alexander Markic der ude på venstre kant. Og det kampen slutter, som den startede med Lars Jakobsen som en offensiv kreatør på højre kanten. Han ligner den god nok. Ja, det. Prøv at se, armen op der først, og så lægger han sig ind over og begår straffespark. Jeg synes, han gør det, fordi at, han kan godt se, at han er overspillet, og han bliver nødt til at kaste sig ind i først armen op, og så kaster han sig ind.
og får ramt Lars Jacobsen på støttebenet. Ja, når man kommer op i den fart, så har man jo altså hurtigt, hurtigt ude af balance. Ja, han rammer præcis. Lars Jacobsen stod. Victor Fischer skal sparke straffespark. Daniel Akker har ikke. Bentner har heller ikke. Og så altså Victor Fischer. Han er stadigvæk tosset træner Bønderkovic. Det er lige meget. Victor Fischer har mulighed for at score sit første landskampmål. Og det gør han. Finder målmanden til den ene side og lægger den ind til den anden side. Stor jubel her i Viborg. Victor Fischer er i den grad tilbage, kan man sige. 14 måneder var han ude med en skade. Gjorde comeback her i maj. Scorede 3 mål i Ajax' sidste par kampe. Og så her, nu på straffespark for Danmark. Og hvor han kølig, den måde han sætter den på. Han har det her over sig. Folk har stået og taget sig til hovedet, smukker over på sin rigtige side, der kan dårligt kravle ind over stregen, den her bold. Tager hul på en fødselsdagsfest i morgen, bliver 21. Og det er altså med en scoring her. Det er altså lige pludselig en god aften her i Viborg. Hvor resultatet også mager sig på Danmark. Ja, og endnu en gang vil sige, at det danske landshold har været bagud og kommet fra baghjul. Og vendt et negativt resultat. Det er så fedt at snakke så meget om, at det virker, at det indvirker forstyrrende på 21 landsholdets forberedelser, men den her erfaring, som de her spillere får i en kamp som den her, og på det danske landshold med og på en ekstra kamp på det danske landshold, og en succesoplevelse. Kampen er nødvendig, det vil sige, at mange af de spillere, der er på banen, og det er noget, de kan tage med til slutrunden. Dem, der ikke bliver udtaget til landsholdet efter den her kamp, det er der nok nogle af dem, der gør. De har ikke spillet så længe, så de ikke kan spille på torsdag mod Sverige for 21 den sidste opvarmningskamp før EM. Så det kan godt gå ind og have været helt uheldigt for Danmark, at de har været tvunget til at sætte over for de her Superliga-spillere. Og været tvunget til at spille de her spillere for 21. Karsjeland, som brokkede sig voldsomt til et gult kort. Det skal faktisk bare med. Lukas Andersen. Vichidai, bolden er glat. Fischer og til Lars Jacobsen. På god begyndelse, god afslutning fra Lars Jacobsen. Kan komme rundt en gang til. For Jørgen spark ud af det. Ja, jeg ved, at det var Lars Jacobsen, der forsøgte at erstatte ham en lille smule på det danske landshold. Ankersen har spillet en kamp. Vest har også været nede til på højre bakke. Han bliver ved med at komme tilbage. Lars Jacobsen, han spiller i dag med sin genbrugskraft, som vi ikke har set i flere år på landsholdet, og har rigtig, rigtig god især frem på banen. Ja, det var snart over Lars Jacobsen og Lukas Andersen, som skal sparke i hjørnesparket. Der kommer Vestergaard flyvende lige bag ved Josef Poulsen. Og lige før han også spillet strafsparktion, det holder tilbage, trukket tilbage. Det bliver meget, meget sjældent dømt i feltet. Domisi. Det er ikke lavet Domisi. Victor Fischer. Han er lynhurtig, Domisi. Han er så dårlig aflevering fra Victor Fischer. Ja, der er ikke tid til at stå af også. Det er lige et skub. Lynhurtigt af William Kvist. Og kommer op og får lukket et hul. Det er spark.
Og det var noget positivt at anføre i dag. Bedst. Og på 90 minutter, der han også har brug for at ikke spille særlig længe. Savic. Verbic. Det er de spiller så meget brug for en kamp vest, og selvom man spiller lidt og reserver. Så kommer til værst, det er Vestergaard minimum 3 minutter. Ja, bestemt. Bechidai. Og Bjelland får smidt sig ned og får taklet. Jeg tror, han slår sig i taklingen der, Bjelland. Det medfører en dansk opstilling. Victor Fischer. Morten Nordkamp og Cross. Ja, får med hælen og læggen frem til fremstående Josef Poulsen. Men hvor er det godt forsvarsspiller Bjelland dernede. Og for så 100% i overtiden her. Vesterbro bliver snydt. Tak fuldstændig rigtigt på det. Han har været god i dag. Bjelland. Men selvfølgelig ikke nok. Men som Kjær bliver skiftet ud tidlig i kamp, så indikerer det, at det er ham, der skal spille i siden af Akker. Nu særligt. Ja, det virker som om, at Morten godt kan lide den konstellation. Altså enten Bjelland Akker, Bjelland Kjær eller Akker Kjær. Frispark. Hvis man skal samle op, kan man sige, at det er ikke negativt med den her kamp her. Det er vidstheden omkring, hvem der skal have. Ellers er det selvfølgelig. Og de spillere, som spiller længe, de har spillet længe, og nogle af de spillere, som sparer sig, de kan udskifte her i banen eller Publikum er tilfredse. Viborg har fået landsholdet at se. Og tæt på en sejr. En lille minut endnu. Og indimellem, må vi sige, ganske udmærket spil. God begyndelse. Og en god begyndelse på anden halvleg har vi også set. Og så et dansk hold, der sådan får vendt det her 0-1 til 2-1. Ja, man kan godt se, at Danmark er et rigtig godt fodboldhold, når vi holder fart i spillet, som vi gjorde i starten af begge halvleg. Rigtig mange gode teknikere. Vi har måske ikke skabt lige præcis det antal chancer, vi skulle i dag. Det er måske det, som vi skal arbejde en lille smule på. Men alt i alt har det været mere positivt og negativt, synes jeg. Bjelland bliver rigtig lidt. Og de var ikke nok til den bolden. Andreas Christensen, en dygtig opfølgspiller, men altså hurtigt faldet ned i det område, hvor Bjelland har forladt det, og dermed er det slut. Dansk sejr. Folk står op her i Viborg og applauderer. Morten Olsen og hans tropper, det bliver til en 2-1 sejr. Jovetic gjorde det til 1-0 i første halvleg for montenegrinerne efter en periode, hvor Danmark havde siddet på åbningen fuldstændig. Så var det Christian Eriksen til 1-1 som førstår, og så strafspark sat ind af Victor Fischer begået mod Lars Jacobsen. Også en god oplevelse at se Lars Jacobsen aggressiv og fremadrettet. Ja, han er en af de mange plusser, vil jeg sige, med præstationen i dag. Jeg må sige, en udmærket indsats for Danmark, men det vigtigste er selvfølgelig kampen på lørdag, og det er selvfølgelig bare en træningsøvelse, en lidt hård